så er det også et specielt sted for finhvaler her. Faktisk så er det en tredjedel af alle de hvaler, der er strandet i Danmark, det er lige herinde i Vejle Fjord. Vi sidder i juraen for Danmarks Naturkanon, hvor vi sad 8 kompetente mennesker, der skulle til sidst vælge de 15 steder, der skulle være med i Danmarks Naturkanon. Og det skulle være steder, der havde en høj biologisk værdi, landskabsmæssig værdi, geologisk værdi. Der skulle også være offentlig adgang for publikum. Så Trælnæst blev simpelthen et af de 15 steder. Jamen nu har jeg jo fået vaders på, så til at starte med her, der skal jeg i hvert fald bruge et par timer på at fiske. Det glæder jeg mig meget til. Jeg ved meget om meget i den danske natur, men det under vandet er nok det, jeg har kigget mindst på. Så jeg satte på, at jeg ser nogle nye spændende ting. Jeg ved da tænke, der er ligesom alle andre steder, hvis bare man kigger ind i en busk, eller lige tager en vaskebalje og prøver at ryste ned i, så er der jo fyldt med alle mulige arter, man ikke ved, hvad er. Der har nogle fantastiske former og farver og historier. Og det er jo præcis det samme ude i vandet. Der er der jo også en hel verden af liv. Så jeg har faktisk set over 1000 forskellige arter i Danmark i år. Men der er ikke særlig mange af dem, der er under vandet. Så selvom jeg har set så mange, så mangler jeg rigtig meget. Så jeg glæder mig rigtig meget til at se den farve verden, der åbner sig. Lidt tæt på alle børnene her. Så prøv at kigge herop. Så den var nede i nettet her nu, og der er nogle andre dyr, som jeg skal prøve at vise jer om. Og der er nogle stykker af dem her. Kan I se? De ligner fuldstændig et stykke tang. For det første lever jeg jo af at formidle natur, så jeg er jo dybt afhængig af at komme ud i naturen. Og det er jo det her fascination og nysgerrighed, og man ved aldrig, hvad der sker. Der er jo ikke nogen af dem, der går ud her med vaders og et fiskenet, der ved, hvad de hiver op. Så der er jo også sådan lidt en skattejagt over det. Så jeg glæder mig meget til at se, hvad vi finder. Jeg hedder Christian, jeg er formand for det, der hedder Miljø- og Teknikudvalget i Fredericia. Mm? Så alt det, vi sådan foretager os herude, det er jo lidt på vores område. Stedet, de står her, det er jo Trælnæst, det ved I jo. Lige heroppe til højre, der har vi faktisk et gammelt savværk. Der har vi jo en grejbank helt hen til venstre, og det bruger vi jo rigtig meget som udgangspunkt for vores aktiviteter herude. Og så har vi jo en lille havn hernede. Den gik Søren og jeg snakkede om lige før, fordi det er faktisk sådan lidt en trælshavn. Den sander til hele tiden. Og egentlig så vil vi gerne have brugt den til sådan noget kanoudlejning eller sådan noget. Ikke? Men det kan bare ikke lade sig gøre, fordi den sander til hele tiden. Og det er faktisk lidt sjovt, fordi det har jo faktisk været en rigtig havn. Det har jo været udskibningshavnen fra træværket. Ja, lige præcis. Ikke? Som jo egentlig er meget af det skovene her, de handler om. Det er jo faktisk altså produktionsskov igennem generationer. Så der er sådan et lille stykke Fredericia-historie lige her bagved jer. Og så er der jo den der naturkanon, jo, som jo så kom lige pludselig midt i en fredningssag, som faktisk var en lille smule træls at have med at gøre. Så var der jo nogen, der fandt på, at vi skulle have en naturkanon med de mest fantastiske steder i Danmark. Ja. Og der kom Trælnæst jo med på listen. Ja. Og det er jo blandt andet din skyld jo, fordi du var en af dem, der sad i juryen der og skulle udpege. Det kan godt bebrejde mig lidt. Det, jeg sådan glædede mig allermest over, var faktisk, at jeg læste alle de indstillinger, der kom. Der var over 40 indstillinger til det her, og hovedparten af indstillingerne, de gik faktisk på, hvad der foregår i den kommunale del af skovene. Ikke mindst de aktiviteter, vi har herude. Altså, folk har haft nogle rigtig gode oplevelser. Så det var sådan lidt yes, ikke? Ja. Altså, at det her med at gøre noget herude, det gør også en forskel. Og ellers så kan jeg vel sige om dig, og grunden til, at du er her, det er jo også, fordi du sådan skal gå og fortælle os lidt om, hvorfor var det, at den der naturkanon og alt sådan noget der, tænker jeg, bare-agtigt, ikke? Jo. Fordi en ting er jo, vi synes stedet er fedt, ikke? Men, jo, men andre også, de synes det. Og ellers så er der noget med, at du også er i fjernsynet en gang imellem. Ja. Det er sådan noget, der skal gå meget stærkt og finde nogle dyr og sådan noget. Lige præcis. Ja, så, og det er jo lidt af det, vi også skal i gang med lige om lidt. Så nu er det jo også påvist ikke bare, at naturen er dejlig, men også, at vi stresser af, at den faktisk er rigtig sund for os. Så langt de fleste, uanset om man er sådan en nørd som mig, der går i detaljen med arter, eller om man bare gerne vil ud og nyde en god udsigt, så er der rigtig mange, der tager ud i naturen for at stresse af. Men det er måske de færreste, der sætter sig tid til det. Så det er også derfor, det er godt med den her naturkanon, at nu er der 15 steder fordelt over hele landet, så har man i hvert fald et udgangspunkt. Og når man så først kommer ud og ser, hvor flot naturen egentlig kan være, jamen så kan man måske også få lyst til at tage endnu mere ud i den og udforske andre steder. Altså, jeg har jo nok boostet min energi, når jeg er færdig her, ikke? Så har jeg fået et ordentligt skud i natur, så jeg satser på, at det bliver sådan en dejlig oplevelse, hvor man er helt glad bagefter. Nu er I faktisk lystfiskere i dag, og når, det er det eneste tidspunkt, man gerne må lyve på, det er, når man er fisker. Det er helt okay at lyve, når man er lystfisker. Og politiker. Ja, vildt. Når I skal fortælle andre om... De skal mere ud i naturen, og så skal de give sig tid til lige at sætte sig ned et sted og bare undersøge, hvad der er. Tag på sådan en lille form for dansk safari, fordi der er lige så meget at se i Danmark, som der er længere nede sydpå.
Det er bare nogle andre arter, vi har. Nogle af dem er ikke så store, men de er mindst lige så flotte. I 1888, der var der sådan en kæmpe stor hval, der kom ind 22 meter lang. Og det er faktisk den, I har hørt om i Shubidua. De har synger om valen Valborg.